og legetøj. Jamen, så bliver det lørdag. Velkommen alle sammen her. Og vi har glædet os til den her dag her, fordi Ulle Gris har sit eget værksted her. Bilværksted. Og det er jo sådan, at bilerne en gang imellem kan gå i stykker. Så, tager de over til Ulle Gris. Ulle Gris er rigtig god her. Hvordan går det med dit værksted, Ulle Gris? Ja. Jeg hjælper efter skole selvfølgelig, ikke? Så kommer bilerne, som er i stykker, og jeg fikser dem. Og vi kan jo lige se, hvordan jeg gør her. Kan I følge mig her i dag, hvordan det går, ikke? Ja. Magnus, du har noget galt med din bil. Ja. Ja, siger Magnus. Far, den kan ikke trække vogne mere. Den kan ikke trække vognen mere? Nej. Den her vogn, den er gået i stykker, det er nede. Den er gået i stykker, okay, ja. Det er godt, Magnus. Og har du nogle penge til mig? Ja. 50 kroner, ikke? 100 kroner. Tak. Jeg skal lige se, vi skal lige over rabatten, skal lige tjekke. Det er ægte seddel. Okay, så tager vi den herover. Sådan. Godt. Ja, lad os se, at jeg fikser den her. Så den kan ikke køre, er det det, du siger? Den kan ikke trække den her? Nej. Og det vil sige, at der er noget galt med motoren? Ja, jeg skal lige bruge elektro. Elektro, kom her. Kan du lige få lidt elektricitet ind i den her, så motoren er stærkere? Ja, vi skal også lige vende bilen om her. Vi sender simpelthen en ny motor ind her. En grøn motor, grøn energi er fremtiden her. Jeg kommer lige til at slæbe. Ja, jeg slæber lige over her. Og grøn energi, sådan der. Hammer, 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 hammer. Kig den anden vej, sådan der. Jeg skal ikke fordyre mig. Sådan! Magnus, er den klar igen? Kan du proteste bilen og se, den kører nu? Er den fin? Det er godt, så beholder vi dine penge på. De ligger flød her over 100 kroner. Nej. Og det er? Nej, han skal jo ikke have penge tilbage. Det er vores penge nu. Det må du ikke. Du må ikke give penge tilbage, Jack. Nej. Så har vi den næste. Ollemand. Ja. For den kan ikke køre rundt med ildbrænden. Der kan ikke komme ildbrænd ud. Det vil sige udstødninger i stykker. For den kan ikke flyve mere. Ja. Kom nu med nogle penge, fordi Ulle Gris har en familie. Ja. Min søster spiser for meget og skal have et nyt chippetov. Det er dyrt. Et chippetov i BR, det er 300 kroner. Så ja, og jeg har 200 kroner nu. Sådan, ja. Ja, og så koster det også lige husleje her at have den her. Så ja. Vi er langt fra færdige med her. Ja. Så kom her. Udstødningen her. Den kan ikke komme hurtigt. Jamen, der er jo noget galt med udstødningen, ikke? Der er noget, der sidder fast herinde. Der er noget slam herinde, kan jeg se. Og der er nogen, der har proppet nogle lakridser ind, kan jeg se. Og så er der nogen, der har lagt noget gummi ind af en art. Så vi skal lige suge det her ud på en eller anden måde her. Så, Rabban, er du klar? Jeg henter lige Rabban. Ja. Gå væk, den gode gris her. Nu skal I have. Vi suger det ud her. Sådan, klar igen. Værsgo. Ollemand, prøv den. Det er godt. Kører det nu? Virker det? Ja. Okay, godt. Sådan. Og den sidste gæst, Batman. Du skal spise bedre. Ja, ja. Batman, hvorfor er du her i dag? Jo, fordi jeg kan ikke... den her bil, den kører for langsomt. Og der er sådan en...
der er et eller andet galt med motoren. Der er et eller andet galt inde i motoren, simpelthen. Jeg kan ikke komme op i det i gear. Jeg tror, at gearet er i stykker. Jeg kan simpelthen ikke komme op i højeste gear. Hvorfor er det et problem, Batman? Fordi jeg ikke kan fange Joker. Jeg kan ikke fange Joker. Altså, Alfred har givet mig en forkert bil. Altså, jeg hader Batman-biler, som ikke kører ordentligt. Altså, det er bare øv. Jeg skal igennem Gotham City, og så skal jeg fange Joker. Lad os lige få en demonstration. Så her, jeg skal fange Joker og Joker her. Ja, kan du tage Joker og vise dig. Så skal du løbe derover. Når jeg tæller til tre, så kan du løbe. 1, 2, 3. Løb! Se her. Jokeren er allerede væk. Jeg kan ikke køre hurtigt nok. Jeg har ikke nogen chance mod skurkene. Så det skal jeg fikse. Jeg vil gerne blive 200 kroner. Jeg er rig. Når jeg var den motor, siger du selv. Ja, hov. Så giver vi lige 200 kroner til Gulden Gris her. Jeg donerer lidt til dit værksted, Gulden Gris. Er det i orden? Er det i orden? Modtager du de her penge med ære for Batman? Altså, det seje ved Batman, det er, at han kommer, og så hans stemme, når han siger, jeg er Batman, og jeg har en sort kappe. Se, hvor sej jeg er. Nå, men jeg kan altså ikke, jeg får altså ømme fødder af gå. Kan du, Gurte Gris, kan du fikse den her? Ja. Ja, Batman, jeg skal nok fikse den her. Et øjeblik her. Åh, lad os få den her over. Lad os få den kigget på det her. Okay. Der er jo ikke noget galt med din motor, Batman. Hvad er det, du siger? Der er altså simpelthen nogen, der har krøllet pigtråd rundt om hjulene. Så det skal vi lige fjerne. Ikke pigtråd her. Et hjul. To hjul. Tre hjul. Og fire hjul. Væk med pigtråden. Godt! Lad os kigge på den her, om den ikke kan køre. Den kører godt. Var der ellers noget andet, Batman? Nej, jeg skal bare have min bil. Hvad med... Der kom en musik, der kan ikke få en robot inden. Nej, den tager vi bagefter. Ja. Du vil ikke have andet her? Hvad med... Hvad med lidt is, vi kan få med her? Skal vi sætte is i her nu? Batman. Nej! Jeg vil ikke have noget is! Jeg sagde... Hør nu efter, Gulde Gris. Hør nu efter, Gulde Gris. Når jeg siger til dig, at jeg bare skal have min bil, så skal jeg sgu bare have min bil. Ja? Nu virker den. Jeg skal ikke have noget ekstra is. Gå væk med den. Okay. Men altså, det er en lang tur, du skal på. Kunne du ikke tænke dig, en håndvask, vi har på tilbud? Den kan du få med i oven, Batman her. Nej, jeg skal ikke have en håndvask med, Gulde Gris. Nej! Det er noget fis. Men du skal jo spritte dig i dag. Du bliver ramt af corona, hvis du ikke får sprittet dig af, Batman. Jeg er sgu da ligeglad med corona. Jeg skal jagte forbryderne i Gotham. Og jeg har maske på. Jeg behøver ikke maske på. Jeg har maske i forvejen. Ikke? Jeg har været immun over for corona. Siden jeg blev født, så fik jeg den her maske på. Ikke? Jeg skal sgu da ikke spritte fingrene. Gå væk med den her vask her. Okay. Hvad kan vi mere tilbyde dig, Batman? Hva? Ja. Okay. Jeg tror ikke, vi har så meget andet. Jo. Altså, faktisk så kan du, Batman, få et indbygget apparat, så du kan tage penge fra folk. Og, du kan også få ekstra benzin, simpelthen. Nej! Gulde Gris! Jeg vil ikke have mere! Jeg vil bare have min bil! Kan jeg så få min bil nu? Jeg vil ikke have flere af dine tilbud. Okay, sidste tilbud. Jeg vil gerne give denne and gratis med. Simpelthen. Jeg vil ikke have nogen and.
Gå nu væk, gulde gris! Jeg vil ikke nogen and! Jeg kommer... Det er da en værksted, det værste værksted nogensinde, simpelthen. Altså, jeg skal kun have repareret min bil. Jeg skal ikke have noget mad. Jeg skal ikke have nogen and. Jeg skal ikke have nogen håndvask eller noget som helst. Nu smutter jeg! Kan I så have det? Jamen, kunne du ikke tænke mig for at reparere to biler? Nej, jeg skal kun have repareret den her bil. Gud, lad mig være! I må ikke grille mig mere! Okay, han er altså i dårlig humør, ham der Batman der. Puha. Og du skal reparere noget her. For den kan ikke fange robotten. Hvilken robot skal den fange? Den vil bare fange den her anden robot i anden bygning. Okay, så du vil gerne have noget fange på i... Du kan få den her på, så kan du fange det. Sådan der. Yeah. Værsgo. Og det bliver 50 kroner. Yeah. Kan jeg så få de penge nu? Jeg kunne altså ikke handle med Batman. Det er jo 20 kroner, jeg skal 50. Hold nu op. 50, tak. Uha. Yeah. Nu fik vi klaret det her. Vi skal spise. Og, ja, nu kan vi spise det mad, som Batman ikke vil have. Vil du være med, dykkermand? Nej, jeg kan ikke rigtig spise noget. Jeg har den her maske på. Jeg kan ikke spise noget. Jeg tager mig en svømmetur. Nå. Det var godt. Jeg tror, det var dagen, vi fik klaret her i dag. Vi fik repareret en masse biler og rabatten hjælp. Ja, det er godt. Vi ses en anden gang. Hygge.